8. januar 2016 kl. 02:50 får jeg en 2-3 beskeder. 2 både synker. Jeg kunne ikke finde båden. Vi ringede til kystvagten. Jeg sagde, der ligger 2 både lige nu. Båden er fyldt med vand. De drukner. Please hjælp. Kommer der lys. Lige pludselig. Det lys, det var lige rettet mod os. Kæmpe krigsskib. Fuld fart. Lige forbi os. Bølgerne fra den båd var ved at få os til at drukne. 5 minutter efter blev vi omringet af 3 både. Og vi forstår ikke, hvad der foregår. Og mig, jeg råber til dem. Der er 2 både, der er i gang med at synke. Gå ud og hjælp dem. Så råber de til mig, hold kæft, du er anholdt. De sagde jo i starten, at vi var med flygtninge, vi var i Tyrkiet. Pis, løgn. Lesbos has been the European landing for more than 1 million refugees since 2015. Είναι αδύνατον αυτό το νησί και η Ελλάδα ολόκληρη να διαχειριστεί αυτό το πρόβλημα για λογαριασμό όλων των άλλων. For months, the Greek police and Coast Guard left the volunteers to themselves. But now the mood has changed. What we've seen is really it's a perversion of the law. It's an abuse of the law by member states, which is condoned by the European Commission. Saving is not trafficking! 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 2 danske og 3 spanske frivillige på den græske ø Lesbos blev anholdt og sigtet for forsøg på menneskesmugling. Til sidst sagde jeg til dem, hvorfor fanden sidder vi alle sammen ind? Okay, hvis der er et eller andet, det er min båd, og det er mig, der var ansvarlig. Después de 3 días encerrados juntos en una celda, todos salieron bajo fianza y regresaron a sus países, excepto Aldim. De græske myndigheder kræver, at de idømmes henholdsvis 10 års fængsel og livstid. Jeg forstår ingenting. Hvad er det, jeg har gjort forkert? Salam al-Din, der sejlede båden, har fået forbud mod at forlade Grækenland, indtil retssagen begynder. يوم يوم لا يخبزون هنا النسوان من الكم يخبزون خبز صاج عندكم صاج؟ يخبزون كل واحد نص رغيف يوم يوم لا انا بدي 5 رغيفتين ونص ما بصير يوم يوم لا هذا الشيء اللي يتوزع هسه تعال بخيم عندكم ايش عندكم انتم بخيم؟ ايه في دواشق عندنا مثلا دواشق مو دواشق قليله شلون حليب الاطفال؟ حليب الاطفال والله اكو بس قليله يعني خدمات انا اقول لك قليله قدروا الشغله الزايده ما اريد بس نريد يعني نعيش. إلا ضروري الاكل اول شيء. اكل ولد اساعدكم بالمي مع الدوش والزيت والتمن. There is a camp called Petras. It's 1,200 Yazidis. They don't have anything. And I was actually calling you because I want to know if you're gonna come and help us or we depend on donations. You know how it is in these things. Perfect. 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 Okay, no problem. I'm gonna fill it up with everything I can fill it up with. They don't have nothing. Nobody is there for helping them. I don't know why nobody. Not Oriol Castro. Yes, I come. Not Oriol Castro. No. This is Petras.
Oh, this is big, huh? Yeah, this is like... It's good. That's awesome. داود هاي بس شوف هاي الاطفال من 0 ل 6 5 6 البيبي هاي السنه من الستة يعني عندي زياده مليان فكل واحده واحده ايش صار بيت اخر خيمه محاسبه رقمناها لا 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 صوب مي عود يقول حقك يعني انت ما وزعنا غرام. We didn't do nothing. No refugees. Nothing to boat say the rescue boat. It's crazy. How is my own? I know he's working, he's around my life. But he all the time is afraid about the trial. He's afraid. Nogle gange forstår man ikke, hvad der foregår med det her verden. Man forstår det virkelig ikke. Da jeg så det billede af ham, en lille dreng, eller en kuldyr, jeg fik ondt i hjertet. Altså, 2 dage efter jeg så det billede, jeg er allerede i Grækenland. Ikke? Første par timer, jeg kom, var vi allerede med at hjælpe folk. Der så vi altså flygtning gå hele vejen. Så vi stoppede op og gav vand til. Tre timer efter er jeg allerede begyndt at redde mennesker i havet. Efter den 3. båd, jeg lå i vandet. Jeg havde lyst til at græde og skrige samtidig. Det er jo mennesker. Om morgenen, jeg ringer til en kammerat, jeg selv lad os gøre noget. Kommer vi tilbage 25 mennesker, så hjælper vi os selv fra Team Humanity. كله تمام. هلا 5 دقايق نوصل. الحمد لله على السلامة. فرحان ها. Hele holdet gjorde en kæmpe stor indsats. Hvis du er med til at redde flere tusind mennesker, så vil det også sidde fast. Du vil tænke, er der virkelig ikke nogen til hjælp?
Når du ser sådan noget der, så lover jeg dig for, du sidder fast. Det ændrede mit liv. Fuldstændig. Det ændrede mit syn på mange, mange ting. Jeg så døde mennesker, jeg så mennesker i vandet, jeg så alt. Og når jeg så de ting, det gjorde mig vred på hele verden. Og jeg ville bare hjælpe folk. Problemet var, at jeg troede, jeg kunne måske hjælpe alle, men det kunne jeg ikke. Jeg kunne ikke redde alle. Det var så synd. Det var stakkels mennesker. De flygtede. De blev tvunget til at flygte. Jo. Og det minder mig om dengang med os og vores familie, da vi flygtede fra Moldova. Jeg kan huske fra min mosters vindue, at jeg sad og kiggede på raketterne. Jeg kunne bare se det der lys. Jeg sad bare og glodede. Det var ligesom fyrværkeri. Jeg tænkte, hvad er det? Vi stak bare af. Vi mistede alt. Vi lagde vores hjem, vores ting, alt liggende. Vi smuttede bare. Hele dit liv er der, ikke? Og nu starter det på et helt nyt liv. السلام عليكم. Jeg savner at sidde med min mor og min far på sofaen og sidde og snakke. Det behøver ikke engang snakke. Bare sidde der. Jeg savner at se min nevø, min niece. Nu er jeg en af de danskere, som er faktisk fængslet i udlandet. Jeg er ikke fængslet, men jeg sidder fast på det samme. For hvad? For hvad? Jeg lover dig for, at jeg griner nogle gange i det her. Jeg sidder og tænker, hvad er det, jeg er anholdt for? Hvorfor er det, jeg sidder fast? Jeg lover dig, der er ikke engang en lille bitte ting på mig. Det er derfor, jeg synes, det er sjovt, at vi alligevel ikke kan forlade. Og jeg vil sige til dig, at jeg er nervøs. Jeg ved ikke, hvad de kan finde på lige nu. Jeg vil rigtig gerne bare, at de siger, forlade landet, så jeg kan bygge min egen familie. Starte noget op med at hjælpe mennesker. Et eller andet. Υπάρχει μια πολύ επιθετική τάση απέναντι στο θέμα των λάθρομεταναστών, στη διακίνηση των λάθρομεταναστών και ιδιαίτερα στο προσφυγικό.
really aggressive tendency towards trafficking of immigrants and the refugees. Αν καταδικαστείς και κάθε ένας θεωρείται ότι είναι μια ξεχωριστή πράξη. 8 με ελάχιστο τα 10 χρόνια φτάνει στα 80. I didn't have no refugees in boat. No. There was no refugees in boat. There was no refugees in this case. Ξέρω αυτό, το ξέρω. Απλά του λέω πώς είναι το θέμα. Παρόλο που οι πολιτικοί της χώρας λένε με λόγια ότι οι πρόσφυγες που πρέπει να τους βοηθήσουμε, που εδώ έχουν πολιτικό άσυλο, η δικαστική εξουσία σκληραίνει κατά πολύ τη στάση της απέναντι σε αυτές τις περιπτώσεις. Αλλιώς, αν πάμε σε μια δίκη καθαρά ποινική, κανείς δεν θα έχει τύχει με βάση το πώς η δικαιοσύνη αντιμετωπίζει τα πράγματα αυτά. التقارير اللي بدها تطلع من المشفى. The doctors say must have been the fumes. What do you use for heating there, man? Fumes. جهلا نموت من البرد او نموت من الفحم ونموت من الكربون حتى ولو. شو وين الرحمة؟ يقولوا مات واحد وبعدين ثاني مات اليوم. لا مات واحد من 4 أيام او من 5 أيام. السبت. هذا المصري. مصري. واولت امبارح ميت سوري. ايه 45 عام. إيه؟ اليوم ميت 2 وفي واحد جوا يعني 5. الخامس عربي. 5 بس الخامس. اي واحد جوا مرمي بسيارة الاسعاف مش راضيين يطلعوه. ما راضي يطلعوه. ليش؟ ما بدهم العالم خايف. Every day die. Every day. Every day. Det går i det år, jeg har været igennem så meget i det år. Jeg har dårligt nok sovet. Jeg har arbejdet 24/7. Haft så mange mennesker igennem mine hænder. They tell me when next court's gonna be. I told in the court where I bought it, I gave them all the papers for the boat, even the receipts for the boat in the court. That's it. They have all the papers because they took it from me. Greece is not the same like other countries. I don't have time for this shit, okay? I'm getting sick of this. I'm getting sick, totally sick of this. We first met him in Lesvos when he had been arrested. The boat was taken away and the rest of his team from Spain and his colleague from Denmark were allowed to go home. And he's been stuck here over a year now. But I just saw the primate. They spoke with the European Commission, and it's good about the situation. But you know what? I'm disappointed on one little thing. They never talk about me, the primate team. It's like they're afraid. They only talk about them cases and like they forgot us. But we're all 5 in one case. Yeah, you all should be together. Yeah, it's like they totally forgot. They're only doing their things. And this is like making me like sad. That's wrong. What are we gonna buy? Apples and bananas. Bananas that's 100% sure. عندي منظمة فبشتغل هون وبساعد اللاجئين بالبيوت. بروح مثلا عندي بيت فأنا كل أسبوع بجي لعندك وبشتري. اوكي؟ أنا عارف كل جماعة السوريين اللي هم لاجئين عندنا في المحل بياخدوا مننا. والموز حطي 10 موز لكل واحد. 10 موز بكل كيس.
حبيبي يلا حبيبي الله يسلمك شكرا حبيبي خذ رقم تليفوني انا هسه جيت هنا باثينا اي هسه اشتغل باثينا عشان بعد 3 اسابيع اسبوعين جاي عندي 11 كونتينرات غراض 11 ونقدر نساعدكم سليمان يعني بتقدر بتحتاج اساعدك ان شاء الله ايه اذا في شباب ناخذهم معنا تمام عندي 11 كونتينر بدي مساعده نطلع الاغراض من المستودع واعطيهم This is some people I help in Petrus. Yazidis. حاطط لك في كل كيس واحد خيار واحد طماطم واحد موز. تمام انا باخذ يلا اي وقت لك تحت امرك وانت محل من تحت عشان تبعت ماشي؟ ان شاء الله تسلم ايديك شكرا. Everything's gonna fit. Believe me. You just need to figure how. There is a solution for everything. Yesterday we came home at 4 o'clock. 5 o'clock in the morning, I slept. Yeah, where are you? Around, speaking with some refugees I know, and like, you know, just the situation, how it is, helping. There's refugees all over the place. You see that? All over. These people, I know them. شلونكم؟ الحمد لله. ايش قاعدين هنا بالفندق؟ لا والله موجود. حطوكم بيه؟ يعني من ريكاستو جابوكم هون؟ ايه. الحمد لله. وين رايحين؟ بيا منطقة يا دولة؟ والله انا طلع لي ايرلندا. ايرلندا؟ كويسة فلوس. ايرلندا على الفلوس. ايه. وهذا نرويج. نرويج. جارتك بنت خالتك. تمام ايرلندا فلوس. نرويج فلوس. والمانيا ما نريد نحكي على المانيا. ميركل. ايه ميركل تحكي ويا ميركل انت. عندك شغل ويا ميركل خلاص. ايه. تمام jag har reddet din båd, og så har de kommet til Domini. Så jeg er i Domini, og så har de været i Rio Castro. Og nu skal de til Europa. Og jeg sidder fast. Alle flygtninge kommer ud, undtagen mig, jeg kommer ikke ud. Ja, bittersweet, ha? Mærkeligt liv, ikke? There's a boat north of Caracas. North of Caracas. Caracas, den er helt derovre. Så den er her et eller andet sted. North Caracas. Dårligt sted. Det er et rigtig dårligt sted.
wir können Deutsch sprechen. Better? You want? There is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. How is everything going with you, man? Not that good, but it's okay. How is the organization and everything? Too much competition, too much people, huh? Now you can feel it. I'm facing this situation now every fucking single day. Every single day. Are you still going with Yeah, he's the best. Alki, I swear you'd save my life, man. I know. You really saved my life because this guy, he did a lot of things. I just spoke with the lawyer now. We're waiting for, it can be today, it can be tomorrow, it can be tomorrow, after tomorrow, we get the answer to go home. You know, there is not 0.001 evidence that we did something wrong. Not even little thing, nothing. They say we were with the refugees in the boat. And we said, we were not refugees. Where are the refugees? And they said, oh, no. You tried to go to Turkey and bring a boat. How can he say that? What about your friends? All of them can leave the country, but we still, all of us, gonna go to the court on the 7th of May, 2018. They want to give me lifetime because I was rescuing people. Lifetime in jail, yes. It's like you go to Libya now and you help taking the refugees out and they want to give you lifetime. Yeah, I know, I heard about it, and we're kind of, scared about these things too. Hello? Come on, motherfucker. I know. Wait, I need to call my lawyer and then you can go there. Oh, okay, go. Who is not in line? Who is not in the line? Brother, why you don't stay in the line like everybody else? We are best friends. Jeg er på vej i Iran. Jeg skal bare se, om de har givet mig tilladelse til at gå. Jeg ved, til lån næste uge. Jeg er træt af det nu. Nu er det nok. Jeg kan ikke blive ved med at vente på den. Det er bare noget pis. Helt siger det i morgen. Jeg kan ikke tåle det her mere. Og jeg gik ind, for jeg skulle snakke med en. Jeg gik bare ind, og jeg kunne ikke få fat i nogen, fordi de sagde, du skal finde en og oversætter. Så der er en, der skal oversætte. Det her, det er en retssag. I Grækenland. Og der er ikke nogen snakke engelsk. Hvad fanden er det for noget? Helt ærligt, altså. Jeg er bare træt. Jeg ved ikke, jeg skal sige. Det er som, jeg drukner. Jeg kan slet ikke trække vejret.
Ako מים? Okay, דחינו. Guys, hello again. We are in my boat. We are 5 meters away. Okay, but there is many children. Can we take them? And they're very scared. Do I have permission? Okay. Okay, 5 دقائق جايين. خلي الأطفال الصغار نجيبهم هون. ونشوف شو صار معهم. نسوان ومرة كبيرة هاي شوي شوي. لا شوي شوي. ايه يلا take go in the back. شوف انت شوف الناس لازم تقعد. بيقولوا له the boat is full with water now. Full with water. I took all the children. I boat and there is much water in the boat. Only men is in the boat. But there is much water. Okay. I do that. Okay, go slowly. The last weeks now, believe me, I've been like tired of everything. I just want to leave. Like, I'm getting sick of this. No, it's a court case. The court case, it's on the May. Okay, I accepted it, no problem. But let me go home. How do they think I'm gonna live here? What do they want from me? You know, my case should be in the European Parliament. They should talk about my case in the European Parliament. You know, I'm gonna tell you something. Just tell your contact that my case is against human rights. First of all, this is only one little thing I'm gonna tell you, yeah? Only very little thing. There is more than this. The first thing, imagine that in my court, when I got in court first time, my translator was the same people who arrested me, the Coast Guard. This was the translator. Give her this one. Hey, give her this woman. Bon appetit. Yeah, brother. Check. Yes, hello. This is Salam al-Din. Yeah. Sorry, we're gonna what? So you spoke with the court and they say no, you cannot leave the country. Oh my God.
Your casualties. See you later. Call me if you break down. Min advokat ringede til mig og sagde til mig, at jeg kan få lov til at tage hjem. Vi skal bare lige vide, hvad det er, de har skrevet ind i pigerne. Er det det, jeg skal nu i retten for at se? Nervøs er lige pludselig, at de annullerer den eller et eller andet. De siger et eller andet. Jeg vil gerne hjem. Jeg slet ikke sove. Prøv at sove. Jeg drejer bare rundt. Yes, yes. Dania. Jeg skal hjem, mand. Jeg skal hjem. Jeg skal hjem. Vi har i hvert fald reddet mange liv med den der båd. Rigtig mange liv med den båd. And we're gonna see each other. Don't forget that. I will visit you in Denmark. Well, you're welcome. You're welcome. See you. Take care of yourself. Kom hjem, formand. Der står en lille mand, der skal sige hej til dig først. Var du savnet mig? Var der noget? Another placard. Okay. Snakker du græsk? Afghanistan. Nej, jeg vil aldrig nogensinde lære det, Wallah. Jeg vil ikke lære det, Wallah. Tre italienere. No, it was. Another placard. Placard, you know. Sidste gang du klippede mig, det var perfekt. Det var så flot. Det er min ven Samson. Det er ham, jeg åbnede Team Humanity med dengang. Vi startede Team Humanity sammen. Samtidig med, jeg blev klippet overalt i hele verden, ikke?
Hun er den bedste. Allah, jeg siger til dig, lige meget hvor du bor. Jeg har været i Grækenland, de har ødelagt mit hår. Jeg har været i Danmark, de har ødelagt mit hår. Hun er professionel. Hun gør det virkelig flot. Zamzam, han har været verdensmester i boksning 2 gange. Det går fint. Hvordan går det med dig? Hvordan går det her? Hvordan går det med? Er det godt? Du ligner stadig det selv. Ja. Hvad? Hvis jeg er heldig, så næste mandag skal jeg i det europæiske parlament. Snakker du om alle de her ting? Ja, jeg skal i det europæiske parlament på grund af min sag. Okay. Jeg skal stå foran alle de her mennesker og fortælle min sag. Så det skal nok gå. Hej. Lad os lige gå ind og... Jeg skal lige sige hej til de her. Salam. Godt at se dig, bror, mand. Jamen, det her er jeg opvokset. Nogle ting ligner sig selv, som det har gjort i al den tid, ikke? For eksempel haven her og alt rundt omkring her. Det der, det er der, jeg boede. Der, hvor der kan du se, det er parabol, og hele vejen der til venstre. Det var mit hjem. Og hvornår var det, I kom hertil? I 1993. Så det var sådan, her I flyttede til lige efter I kom ud fra asylcentret, eller hvad? Boede i Rødovre først. Okay. Og så kom de her. Boede i nummer 67, anden sal til højre. Danmark tog rigtig godt imod os. Rigtig godt. Med alt. Så det var en dejlig oplevelse. Jeg elskede at spille fodbold. Det var sgu tider, du. Jeg lige kørte forbi centret. Og man havde det rigtig godt. Tingene var anderledes. Man var fri, man havde det fedt. Skolen var ikke så meget mig. Jeg kunne ikke sidde, ligesom det her ved Lesbos. Det var lige mig. At hjælpe andre og gøre det på den måde. Og bruge mine hænder og fødder til at gøre noget. Det var som om, man gjorde noget rigtigt. Man tænkte, ved du hvad, det her, jeg gør, det er faktisk det er noget, jeg gør, det er rigtigt. Så sådan før det, der har du ikke rigtig følt, at du sådan rigtig gjorde det, du skulle? Nej. Fra en dag til en dag kan ældre ændre sig. Fra en dag til en dag. Godmorgen, Salam. Godt at se dig. Velkommen til. Kom ind for i varmen. Ja, godt. Ja. Der er et principielt spørgsmål i den her sag. Hvornår kriminaliserer man noget? Det er den ene side af sagen. Men det andet er jo også, at anklagemyndigheden skal bevise hele forløbet. Vi har ikke haft flygtningebåden, Nej. og vi har ikke været i Tyrkiet. Nej. Så hvad er det, de skal bevise? Men jeg tror bare, at du vil opleve den retssag, at man vil prøve at mixe det sammen. Ja. Og sige, ja, vi prøver på at kriminalisere hele begrebet, og så er det lidt nemmere at fange dig på det konkrete bevis. Og sige, ja, selvom du ikke er nogen ombord, så var du i en situation, hvor du forsøgte at hjælpe folk. Og det er derfor, din sag er så principielt. Det er jo, at man rykker menneskesmuglingsbegrebet til også at omfatte nødhjælp. Det vil jo være et brud på noget, altså helt fundamentalt menneskeligt. Det her, det virker virkelig som om, at der var nogen, der sagde, nu skal det stoppes. Præcis. Her nu. Ja. For de vil have, at de skal dø i havet. Ja. For hvis de dør i havet, så kommer der ikke flere flygtninge ind, fordi de ved, der er ikke nogen til hjælp. Ja. I believe in humanity, and I believe there is a lot of it in this room here today, which is why I urge you to put yourself in my position and think, what will you do if you were being accused for something that completely goes against what you stand for? What if someone said, everyone in this room represent evil, dishonesty, and deceit? Well, this is how I feel when I'm told I could be facing life in jail for trying to do the right thing and help people. I wanted to ask you what help you need. You know, I mean, financial, political. What? Legal. Yeah. Political and legal. This is what my main concern right now, because my lawyers, I asked them, will I be like free of these charges?
say 50-50. So my biggest concern is if I lose this case, it's not only me who's losing it, it's all of us. Så livet af med den retssag. Hvad der skal jeg sige til dig? Hvis der sker noget, så sker der noget. Can you hold this? No. Hej. Hej, Helle. Kom indenfor i varmen. Hvad så? Hvordan går det? Det går godt. Ja, vi er rigtig... Hej. This is Amal. Hej, Amal. Welcome. Welcome. Kom ind. Everybody's with shoes? Yeah. Okay. This is for you. Okay. And this is for your son. Sorry, he's there. He's in there. Don't be afraid. Very nice dog. Okay. Jeg tager dansk. Ja, dansk, engelsk. We can speak English. Jeg har glemt mig meget til at møde dig. I lige måde. Hellere snakket så meget om dig. Det, der kan ske, det er, at jeg får dom, og så tager de mig med det samme. Ja. Så er det direkte, og så kan man anke mindre kort. Men der skal, hvis du får en dom, så skal den appelleres under alle omstændigheder. Det gør den også. Altså, det er jo en totalt korrupt sag. Ja. But what in hell are they doing? You're saving life. Men advokat siger, at du skal ikke være bange, men det er man jo. Hvordan skal jeg ikke være bange? Jeg står til 10 år per person, og de har sagt, det er 63 mennesker, det er 630 år. Det er livstid. Altså, du har en oplevelse af, at de spanske livreddere, de får noget mere hjælp, ikke? Så meget hjælp. Ministrene, de har været i det europæiske parlament, de har været over det hele. Men Salam får lov at kæmpe lidt alene. Det, jeg synes, der vil være det første pres i første omgang, det er at være observatør i retten. Det er at være i Tyrkiet og alle andre steder med menneskerettighedssager. Så vi åbner for en kanal, der måske kan lægge et pres på grækerne. Hej, Holger. Goddag, du. Hej, i lige måde. Ja. Det er... Hej. Salam. Altså, velkommen. Tak skal du have. Jeg har startet en organisation op, Team Humanity, sammen med nogle andre, og jeg arbejder stadigvæk der. Frivilligt selvfølgelig. Så jeg fik lov til at rejse hjem. 16. august sidste år. Så kom jeg til Danmark, og jeg har min ret til nu 7. maj. Hvad siger du? 7. maj skal jeg i retten. Nede i Grækenland? I Grækenland, på Lesbos. Okay. Og hvad kan du så risikere der? 2 gange livstid. Igen, dobbelt livstid, ikke altså? For rette mennesker. Ja, det kan ikke beskrives det, ja. Vi må afvente første omgang. Det er den 7. hvordan forløbet er. Og der vil jeg i hvert fald være til stede og observere, om man overholder grundlæggende menneskerettigheder. I samme øjeblik, der sker en domsfældelse, så rejser vi sagen. Men der vil det jo også være stærkt, hvis vi har en politisk opbakning, hvis der foregår ting, der ikke er korrekt. Der kan jeg godt lægge min stemme ind i det, altså på den måde, bestemt. Men selve dommen, altså, det er jo svært med at gøre for os, det er det. Den kan vi ikke røre ved, men omvendt. Hvis der er faldet en dom, så kan du rejse sagen ved menneskerettighedsdomstolen og lade dem lave en vurdering af. Ja.
Men det kan du først, hvis han er dømt. Det kan vi også godt tage op politisk, ikke? Altså, hvis der overhovedet er noget at hænge det op på, ikke? Omkring den måde, det græske retssystem fungerer på. Hvis der ikke er en retfærdig rettergang, eller et eller andet, der ikke bliver tolket, du kan forstå, hvad de siger, eller de forsøger at tage røven på dig. Hej, Salam. Hvordan går det? Meget godt. Hvad med dig? Man kan mærke presset. Ja. Alvorligt, ikke? Kender jeg godt. Når man kommer nær en retssag, så begynder det at blive meget mere konkret, ikke? Du er på mange måder den mest udsatte, fordi du er den mest interessante. Du er den, der har størst interesse i at få ordnet flygtningssituationen. Og derfor vil du have en fremtrædende rolle. Og det er både godt for dig, fordi det skaber masser sympati, men det skaber også, at man intuitivt vil sige, at han er sgu nok den, der er mest ansvarlig. Begynder det at krakelere, så er det meget nemmere at sige, så går vi kun efter én. Og så begynder man at procedere på, men Mo og de andre sagde, de havde lidt mere tilbagetrækkende rolle. Det var faktisk Salam, der opfordrede. Han sagde også sådan og sådan. Og så altså, Spanien vil ikke sige noget som helst. Spanien siger sandheden, og det er sandheden. Men jeg siger bare, når du står foran en dommer, og din egen numse er på spil, så har den menneskelige psyke en evne til at sige, det var ikke mig, men det var ham. Og det er det, som er meget problematisk i sager, der drejer sig om, hvor flere er tiltalt på samme tidspunkt. Man peger fingre af en af dem. Jeg ved i hvert fald en ting, at Spanier, de ved, hvad der foregik den nat. De ved alt. De ved, at vi ikke har været ude og smule. De ved en ting. De ved, hvor vi sejlede sådan her for at lede efter dem. Hvorfor skulle de lyve og sige, jamen det var Salam, det var? Det kunne de aldrig finde på, det ved jeg. De kunne sige, hvad jeg ved, de kunne sige sådan her. Jamen prøv at høre, vi kom til bådet, og vi fik at vide, at der var nogen der. Færdigt. Ja. Men jeg tror heller ikke, de vil lyve. Men det er en kæmpe sag. Ja. Der er mange, det er en stor strafferamme, ikke? Ja. Det er folk, der gerne vil slippe ud af det her problem her. Og der er mulighed for at pege på hinanden. Og jeg vil bare gerne have et forsvar, der sikrer 150%, at det ikke sker. I bliver nødt til at være meget sikre i, hvad er det, I gør, og holde fast i den forklaring, I gav oprindeligt, og I selvfølgelig var ikke på vej derud. Men det skal man jo også gøre foran dommeren. Man. Jeg hader at komme over til advokaten, fordi han fortæller sandheden. Og jeg hader det. Jeg vil ikke køre de ting. Jeg vil ikke køre det lort. Har du taget din camouflage på? Geværet og hele lortet? Lad os antage, at vi var menneskesmugler. Ja. Rent hypotetisk. Hvorfor skal vi ringe dagen Hvorfor fanden skal man så ringe til en kystvagt og sige, hey, nu tager vi ud for at smule nogle mennesker ind mod land? Altså, det giver jo ikke mening. Ja, men også det dagen før, når vi fandt i båd. Hvorfor ringer vi til kystvagten dagen før? Præcis. Jeg har i hvert fald skaffet alt, hvad jeg kunne skaffe af beviser, materialer, og jeg har givet alt. Jeg har jo fundet ud af, at bådene, hvor de var hen, det der har jeg. Jeg ved ikke, om du ved det. Det er også. Ja? Det er bådene. Okay. Det er derfor, vi ikke kunne vente dem jo, for så hvor langt væk de er jo. Ja, men det er ikke regler. Ja, det er ikke regler. Grænsen er her. Ej, hvor er det fantastisk, jo. Det havde jeg fået fat i. Vi har ringet 3 gange til den græske kystvagt, den pågældende nat. Nå, kan jeg se det? Ja. Nå, har du papir på det? Ja. Der er 3 opkald foretaget fra dit nummer mod nummer 108 den 14. i første. Så står de her, ikke? 3.16. Vi blev anholdt 3. Hvor meget var det? 3.25? Jamen, vi ringer 3.16. Så ringer jeg til den næste, vi er anholdt 3.28. Ja, lige præcis. Og så gik nu, så ringer jeg igen 3.29. Lige præcis. Lige præcis. Ja. Fordi jeg sådan, som udgangspunkt har enorm tillid til det græske retssystem på det her. Men på den anden side, Grækenland er jo med i EU, og der skal man jo leve op til nogle retsprincipper, og det går jeg da ud fra, at man vil virkelig holde øje med i den her sag. Så det er jo fuldstændig utåligt og urimeligt, at hvis konsekvensen af at tage til Lesbos for at redde menneskeliv, det er, at man selv får en livstidsdom. Det går bare ikke. Det kan vi ikke have. En sag, hvor en dansk iraker anklaget for menneskesmugling får nu opmærksomhed fra menneskerettighedsadvokater, der ser sagen som principiel. Christian Dallager, du er advokat for Salam al-Din her. Det er jo en voldsom anklage, som Salam står overfor, og konsekvenserne er jo næsten uoverskuelige. Det, der er det uhyggelige i det, det er, at man strækker en kriminalisering af mennesker, som hen i retning af, at noget, man opfatter her i Danmark, og måske langt de fleste lande, som noget helt almengyldigt, at man hjælper sin nabo i nød. Det prøver man på at kriminalisere. Juraen er jo klar,
Og det er, at man selvfølgelig har pligt til at hjælpe folk, der er i havsnød, folk, der er ved at drukne. Da du tog til Lesbos dengang med Team Humanity for at redde, havde du overhovedet nogen forestilling om, at du kunne risikere at havne i en sag om menneskesmugling? Aldrig nogensinde. Vi har hjulpet mennesker dag og nat. Hver eneste dag, vi var der. Og selv de græske myndigheder havde ikke engang overblik, hvad der foregik der. Der kom 100-200 både hver eneste dag. Hvordan tror du, det kan være, at grækerne forveksler, hvis jeg må sige det sådan, humanitært hjælpearbejde med menneskesmugling? Jeg tror, det er en fejl. En kæmpe fejl, de har lavet. Altså, vi har hjulpet kystvagten rigtig mange gange. Endda kun 14 timer før det her, vi blev anholdt. Der har vi reddet 51 mennesker fra at drukne. Jeg ved i hvert fald, at vi gjorde det rigtigt. Whatever they ask you, answer. And don't go like this. Just answer. Hello. Hello, hello. Hi. You good? Είναι κάποια πράγματα που θέλω να πω και πριν τα πω θέλω να κλείσει η κάμερα για να μην έχουμε ήχο. That's so sad, but this is like just a proof for what we thought, that it's political, that because he said, yeah, you should just give the government the feeling that they can handle refugee crisis by themselves. Of course they couldn't handle it. Like, just switch on your TV and then you will see what was going on. Like, and one thing what I saw, like how you were sitting in front of your lawyer, you looked so scared and sad. It should not be like that, because you should be confident. Like they said, you are innocent. I fear more now than I did before. But he needs to prepare you for it. Go in the court in front of the judge, like, and always keep in your mind, I'm innocent, I didn't do anything wrong, I saved lives. You can always say, even though I got arrested, I will still continue to save lives, and never forget for what you got arrested, for a good thing. Never forget that, Salam. We're all there for you, Salam. Jeppe, du kommer selv til at være til stede i retten i Mytilini, når sagen begynder kl. 8. Fortæl os først, hvordan det kommer til at foregå. Allerede i dag, der vil jeg tage retten beslutte sig, om der skal være en straf, eller om de skal frifindes for
interesse er der så for den her sag på Lesbos? Der er jo i særlig grad selvfølgelig interesse fra dansk side og fra spansk side. Der er 3 spanske livreddere, som også står anklaget i den her sag, så den spanske presse er også meget opmærksom på sagen. Hvor stor en straf risikerer de 2 danskere at få, hvis de altså bliver kendt skyldige? Forsvarsadvokaten siger, at det her det er en meget, meget alvorlig sag. Der kan være en strafferamme på nogle år og helt op til livstid. Den lå det er lidt. Good luck. Relax, okay? Relax. Svar på så lidt som overhovedet muligt. Alt det, de kommer med udenom. Ingen kommentar. Lad dig ikke hisse op, selvom der kommer nogle dumme ting. Det gør jeg. Everything will be fine. Humanitaria nunca debería estar penada, nunca debería ser condenada, sino al contrario, debería ponerse en valor. Και ότι οι άνθρωποι αυτοί με πραγματικό αγώνα για τον συνάνθρωπο, για τον αλτρουισμό. Esperanzados que todo finalice hoy satisfactoriamente tanto para nosotros como para el otro equipo y podamos regresar a casa. Hvordan har du det her til morgen? Nervøs, men tror, det skal nok gå det hele. Gå ind, fortæller sandheden, fortæller, hvad vi har gjort, og så tror jeg, det går den rigtige vej. Glæder du dig til at få det overstået? Ja, efter 2 år. Jeg glæder mig. Det gør jeg virkelig. Με χαροποίησε το γεγονός ότι η κυρία Πρόεδρος δεν τους απείλαξε λόγω αμφιβολιών, αλλά τους απείλαξε επειδή δεν αποδείχτηκε το αδίκημα. Ήταν μια μεγαλειώδης νίκη των ανθρώπων αυτών που με κίνδυνο τη ζωή τους, βαθιά ανθρώπινες ενέργειες, τιμήθηκαν σήμερα από το ελληνικό δικαστήριο και αυτό μας γέννησε χαρά. Hvad skal I så nu? Nu, vi skal starte livet igen, ligesom før. Meget glad. Hvad betyder den her dom? Har det betydning ud over for dig og jer 5 mennesker, der er blevet frikendt i dag? Jamen det betyder ikke kun for os, de 5 livreddere som er her. Det betyder for alle dem, der har lavet noget humanitært arbejde, at det er ikke ulovligt at redde mennesker. Det er ikke ulovligt at hjælpe mennesker.
der er i nuet. Så det er et stort signal, der er kommet i dag.